Vi har vundet. Ja. Var det blevet troet inden? Jeg håbede på det, men det er lidt svært, hvis man lige håbede på det, og troede også på det. Hvad gjorde I, de vandt? Vi troede på det, og holdt mod oppe, og så gjorde vi alt, hvad vi kunne for så ellers ikke ud som om, at det ville være jer, der vandt efter første halvleg. Hvad gjorde I anderledes efter pausen? Vi fik snakket om tingene og fik sat tingene på plads, og så var vi klar til at gøre det. Og hvad så nu? Glæder du dig rigtig meget til jeg at komme til frem? Jeg glæder mig rigtig meget. Har du været med før? Ja, jeg var med sidste år. Okay. Det var en super fed oplevelse. Okay. Tror du, det bliver bedre den her gang? Ja, det tror jeg. Tillykke med det. Tak.